Det er jo ikke fordi vores børn og unge ikke er opdraget, men der er strid om, hvilke opdragelsesværdier der skal være. Og det, som vi har set gennem de sidste 30-40 år, har været en meget inddragende opdragelsespraksis, hvor vi lytter til vores børn, er optaget af at inddrage dem, skabe selvstændige unge mennesker, som kan tage stilling. Og den anti-autoritære pædagogik, den er under kritik i dag, og har måske i virkeligheden været det hele tiden. Det, at vi har lagt meget vægt på den inddragende pædagogik, den jævnbyrdige relation mellem voksne og børn og den demokratiske inddragelse, giver nogle problemer, men det er jo heller ikke bare en dårlig ting. Det er jo også en ret vigtig ting i et samfund, at vi har kritiske, selvstændige individer. Så jeg synes også, at vi skal være forsigtige med bare at være kritiske over for den måde, vi har bedrevet opdragelse på de sidste 30-40 år. I den engelsksprogede verden er ordet childbearing, altså børneopdragelse, blevet erstattet af ordet parenting. Det peger på to ting. Dels en udbredt forældredeterministisk tænkning, hvor forældre opfattes som fuldstændig bestemmende for deres børns trivsel, udvikling og fremtid. Og så peger det også på, at forældre står ret alene med opdragelsesopgaven. I Danmark ser vi nogle af de samme tendenser, men heldigvis også nogle forskelle. Småbørnsforældre føler sig ikke alene med opdragelsesopgaven. Tværtimod oplever de og værdsætter et nært samarbejde med pædagogerne, som de har stor tillid til. På trods af, at vi i Danmark oplever det her nære samarbejde mellem forældre og pædagoger, så ser vi også den her udbredte forældredeterministiske tænkning. Man kunne sige, at det ville være mere naturligt, hvis vi i virkeligheden så en form for voksendeterminisme eller forældre-pædagog-determinisme, når nu børn faktisk tilbringer så meget af deres barndom i institutioner. Der er jo mange andre voksne indover end bare forældre. Hvis jeg skal finde grundene til, at vi snakker opdragelse nu her, så vil jeg kigge i folkeskolen. Og jeg kan se en pædagogik, som kræver ekstremt socialt kompetente børn. Det ene øjeblik, så skal de kunne sidde ned og være stille og følge en kollektiv besked og lydighed og orden og ro. Og det næste øjeblik, så skal de tage ansvar for deres egen læring og være energiske og i gang. Det at vide, hvornår de skal gøre hvad, er mega krævende. Det kan så blive en lyst til at sige, det må forældrene fikse. Og det gør man så i vid udstrækning i skolen, så får man forældrene på banen, når man laver forældremøder, man laver forældreintra, man laver sociale arrangementer, altså forældrene er på arbejde i forhold til skolen som aldrig før. Men det gør det jo ikke nødvendigvis nemmere for lærerne, fordi så skal de ikke bare opdrage børnene, så skal de opdrage forældrene til at opdrage børnene.